biskop Futte. Alvorshjørnet. Det er røvdialoghjørnet. Dåben er veloverstået. Danskerne ekstase, glæde, røv, ærgerligt og dans. Men ikke alle er i stand til at dele den glæde på biskop Futte. Og en af dem, som ikke alle er i stand til at dele den glæde, som hele nationen føler. Og en af dem, som sidder i dag tomhændet og skuffet på biskop Futte. Det er jo sat med ærgerligt. Det var det godt nok. Det var sådan lige. Så det var lige en den her regnede rigtig meget med. Det er sådan, at du indtil for 12 timer siden troede, at det var dig, der skulle døbe. Og skulle du få den sørgelige nyhed. Og hvad står der i sms'en? En røvhul. Og hvem er afsenderen på den? Det står der. Og hvem er afsenderen på den? Ja, det er en røvhul. Det er simpelthen det royale. Ja, det er jeg kan røvhul. Hvad tænker du? Hvad føler du lige der, hvis du skal sætte et ord, en følelse på? En røvhul. Ja, når sejler jeg en færge lige, da jeg får beskeden. Ja, jeg er også en røvhul. På målslinjen. Der er det. Det er røv ærgerligt. Hvad kan vi komme lidt nærmere? Er det din? Jeg var simpelthen lavet. Men Jeg var simpelthen lavet. og dans. Det er jo sat med ærgerligt. Jeg var simpelthen lavet. Den Døbe. og Døbe. en røvhul. Målslinjen og Døbe. den jeg var simpelthen lavet. Målslinjen Døbe. og målslinjen. Men Det er jo sat med ærgerligt. Som hele nationen føler. Det er jo sat med ærgerligt. Som hele nationen føler. Døbe. Men som hele nationen føler. Og den. Det er jo sat med ærgerligt. Døbe.